Hvad så? Hvad så der tynde svin? Jeg tager den lige, hallo, det er Pik Hansen. Det til det, se dit fede svin, dit abonnement er løbet ud, du har for meget porno på din telefon. Hvad jeg elsker porno, mand, det er godt at onanere til pikhovedet, jeg dræber dig, mand, jeg hader til det, se mand, så overlad min fætter, du kan sutte hans klunker. Jeg er din fætter, mand, jeg laver bare sjov med dig, jeg kommer og dræber dig med min pik. Bab, hvad så der? Jeg er fuselsdag, kom hjem til Elmer og bolle med smør, og du skal også smage min frække diller. Okay, det kommer til at smage godt. Altid jeg har fået nyt smør, der hedder Nageost. Okay, klamt, det fucking klamt. Nej mand, det smager godt mand, så du får slag, når du kommer hjem til mig mand, og du skal ikke pølse i min hus, okay? Okay, vi ses, jeg lægger på nu, hej fede svin. Hey mand, du skal ikke kalde mig et fedt svin mand, jeg er ikke ligesom dig mand, tykke dyr, jeg kommer til at banke løs på dig, okay tykke dyr mand. Slap af, du bliver lidt sur, jeg siger det for sjov, jeg kommer og pisser i din mund, farvel. Det var noget af en samtale, der og din fætter havde. Jeg startede med at tro, men det var til det, se okay.